Ej. Så, kom nu. Nu skal vi af, eller hvad? Counter-Strike Combat F. Ja, Sådan der, og vi har mig med, yeah. Okay, lad os gå af, drenge. Af. Har I overvejet, hvor onde vi er slemme? Vi er meget slemme. Vi prøver at springe folk i luften. Slemme børn. Ej. Det sjove er, at vi ved ikke, om hvor gamle de her mennesker er. Måske er vi, når vi spiller i spillet, 40 år gamle. Dejen, han er low. Dejen, der er low, derinde. Okay. Jeg har Ikke helt så Hey, bang. Ja, det er godt bang. Det var ikke ham, jeg skød. frosset. Dejen der. Det er så Dejen frosset. heaven. Ja, det var ham, jeg skød der. Det var ham, der. Okay, tag HP speed. heaven, Den er den bedre er end Glock. Den er bedre end Glock. Go planning. Ja, sorry. Plant. Jeg blander. Dejen Ja, der. han står lige der. Nå, Han ja, står lige det- der. Jeg knifer. Er det ikke et fuldt dansk team? Nej, jeg nåede ikke at knifer. Kom Åh, med. det var sygt. Han prøvede Og at få knife. SP. Men vi var en runde. Jeg køber AK, hvis jeg er rød. Jeg er rød til AK. Kan jeg få Nej, SP af en eller anden? Gå B igen. Ikke B, Kan jeg få det SP var A. af dig, Bang? Gå A igen. Okay. Ved, på et tidspunkt skal du booste mig op til det her sted, der er i spawn. Og vi er A eller B? A, dreng, A. Jeg er bange, jeg skal ikke gå alene, mand. Kom. Jeg kommer henover. Det lyder forkert. Jeg er lige her. Det er live. Vi tager høstakken. Jeg holder øje med dem. Nej, du flashede mig lige, så jeg ikke klar hoppet. Jeg glæder det. Ej, så faldt jeg ned, for det var smoke. Det er jeg tager den ikke. Der er en, der er heaven. Jeg distraherer ham lige med at smide bomben. Jeg prøvede at distrahere ham. Det var ikke dit skud. Ja. Jeg distraherer ham der lige. Godt det der. Hvis I godt vil høre noget sjovt. Ja, det er et eller andet med, at man kan sætte det på, så når du smider bomben, så bliver du et øjeblik hurtigere. Det er mega fedt. Okay, A igen, drenge, A igen. Jeg tager det. Nej, vi går tror B. allerede, Nej, det vi er går det B. is. Nej, kan vi ikke gå B? Nej, A. Okay. Okay. Alle A. Jeg kan bede at prøve at... Det var lige det der vilde papirskilt. Ja, okay. Jeg Stille. Fuck, hvor er jeg helt væk. Shift, bang, shift. Jeg tror, jeg pusher med. Godt. Shotgun pusher bag. Kig rummet bag os. Han er USP, han fik lige lov til one-shot mig. Det er sindssygt det der. Lol. Der er en midt. Tag bomben, sig. Den ligger lige ude foran. Shift. Jeg går B. Okay. De svømmer. Er der en derom? Nej. Plant hurtigt. Der er en på side, tror jeg. Det er ikke den der. Ja. Jeg vil se, om jeg kunne komme. Det er en tæt på dig. Ja, det er også det, jeg siger. Nej, jeg hørte ham lidt. Jeg skal lige det. Hvem er det der har tips? Hvem er det? Der er tips. Nej, der larmer sygt meget. De er på Det våben. var Oliver. Jeg lige kigger ham. Han larmer alt for meget. Ej. Jeg kunne ikke høre det, han diffusede. Ja, det Kunne du heller ikke høre smoken? Ja, jeg kunne godt høre smoken, men jeg kunne ikke høre, han diffusede. Gik du så ikke ud? Så ved du det. Det vil diffuse. Lige meget, vi fører stadig. Jeg slår lige mic fra, mens jeg åbner mine chips. Men kan du ikke gøre det hele tiden? For man kan også høre William og sådan noget i baggrunden. Okay. Hvor går vi hen? Det er B. Nej, der er midt. Jeg spår... Jeg smoker kar. Spår mouse. Der er ikke
Nej, jeg fjernede en molotov endda. Der er en kar. Jo, der kommer en bagfra. Jamen, Jeg har ham. Der er en mere. Han er max. Hvordan kan han max 7 one-tap mig for langt væk fra og headshot? Det er sygt langt væk fra. Ja, der er ikke flere, kom. løb. Man tjekker. Kom nu, hjælp bang. Det er godt. Og frem. Og så blandt. Hvem har bomben? Så han er der har smidt. En bagfra. Bare væk. Ja, der. Han prøver at defuse. Jeg er plant nu. For satan. Jeg bliver her. Godt, det er plant hurtigt. Bare. Det er godt. Hold dreng, vi kan godt vinde. Det bliver easy game. Ligesom før. Kan du lige drops i? Hvad vil du have? Sidste runde. Tak. Ja. Bang, han droppede lige, men ikke nu. Jeg tjekker lige, jeg vil faktisk op til her, for det ville være pilen, hvis jeg ikke gjorde. Okay, det gør jeg. Det ville være så nederen, hvis jeg ikke optog. Og jeg Så er du nødt til at tjekke game mere. Ja. Det er fint nok, Så kunne det være min rank up game, men det var det så. det er det med rank up game. Det ved jeg. Det. Jeg har et lige stykke fået rank fat up. i en halv time. Jeg har lige fået fat i en halv time. Det var en dårlig smoke. Jeg failede min smoke helt vildt. Kom, nu rusher vi bare. Hvor er alle de andre henne? Ja, fuck. Hvor er alle de andre henne? Kom nu, hjælp. Jeg roterer, jeg går, jeg er lige kommet. What? Han er low. Prøv bare at bruge blok, han meget skyder mange gange. Hvor er han? Fordi jeg kan nade. Jeg tror, der er en FK, fordi de stemmer om at kigge ham. Ikke for noget, Frederik. Jeg skød ham Jeg ikke skulle lige til at nade. Han står. Ja, vi har tabt den her. Jeg tror. Jeg var tæt på dobbelt kill. Ikke for at være ond med ham der, men jeg tror, det er samme. Ja, runden har vi. Hvad med Rush, der bare sidder med en auto? Ja. Ja. Yes, okay. B, drenge. Er nogen, der vil have en PS5? Jeg vil gerne. Her. Så skulle jeg have sagt noget før. Jeg lige købt AV. Eller undskyld, AK. Og jeg kunne have droppet 2. Nå, nej, det vil være dumt, fordi nu så er jeg ikke penge til næste runde. Jeg smukker midt. Bare skynd dig. Nå, jeg tror vi gik B. Nej, jeg tager midt. Ja, altså jeg kan godt stille jer. Jeg fik en derovre banana. Godt forsigtigt. Det er godt bang. Jeg er blevet fire grenaded banana. Blandt. Der er en. Jeg fik ham. Jeg håber ikke, det er til at bange. Nej. Prøv lige at hoppe. Der er en B-side. Han er auto. Bare rush ham. Jeg nadede ham lige. Jeg fik ham med nade. Sygt. Jeg fik hans auto. Shit, jeg var lige ved at ramme gul. Hvem vil have autoen? Mig. Ja, jeg vil gerne. Danke. Jeg skal være af med autoen. Jeg er ikke særlig god til den. Jeg har en rigtig dårlig score lige nu. Og jeg er topfragger. Det vidste jeg ikke engang. Hvordan kan jeg være nederst? Yay! En Silver Elite er topfragger over en Golden Nova 3 og en Master Guardian 2. Det var jeg også hele gamet i lige før. Okay, Master, han har faktisk... Jeg har et assist mere end ham. Og han har ikke killet mere end mig. Og så har vi lige manglet. Lol. Hvordan kan jeg være øverst, når han har 3 MVP'er, og jeg kun har 1? Okay, hvor går vi? B? Jeg ser klar faktisk til at hoppe der for en gang skyld. Nå, kom. Ja. Han er auto. Der er mere. Ja, jeg ved det. Det kommer bagfra mig også. Men hvad skal jeg gøre, når der er en dør bagfra? Bang. Det er godt. Han gik med i kaldet. Hjælp ham. Jo. Okay, du snakker næsten ikke. Det er fordi, jeg koncentrerer mig. Godt det der. Du kunne godt have sagt, der var en der lige, så jeg ikke behøvede at rushe at dø. Det er nye computerspil, rush at dø. Han er skadet 22. Hvad stille
Han skal have 22 siger. Jeg siger, jeg Også hørte, du talte om et eller andet nyt spil. Er det det, Marcus han spillede i går? Det hedder Rush og dø ej. Jeg sagde det bare for sjov. Okay, kom nu. Jeg skal først. Aimbot. Nej! Godt, det der. Lige før kunne man høre et eller andet, så skål. Ja. Jeg picker mit. Jeg Jeg siger fik bare også med. sorry. Ej, 3 AVP'er, 1 autosniper, 1 AK. Det skal nok gå godt. Hey, Freddy, lad mig lige låne din AK. grøn. Nej, han er ikke med at kælde med. Grøn, kan du ikke lige købe med AVP også? Er det irriterende, hvis jeg slår min mic til igen? Ja, du skal tage med rimelig meget. Det gør din lille bros. Sjovt, jeg har haft min mic til i lang tid så. Derinde. Okay, en på B. Han er low. Og hallo, Kig ud, Frederik, kan du huske det her? bare kom. Wait. Wait, dreng. Wait. Gå af, blå. Hvad nu end er, sig. Det er altid mig, der er blå. Jeg ved ikke hvorfor. For satan. Der er en lige bag os. Den er for. Nej, lad Kom nu være. bare og sig. Hey, Jeg no-skubbede ham lige. det kan godt sige. Okay, det der var min... Jeg tager en autoen for... Bare skynd dig. Jeg tror, der er en, der Skynd gemmer tilbage i bilen. Det er granat af bilen. Okay. Bare skynd dig ind på side. Jeg ved det, sig. Ja, du dræbte din kylling. Det er det, jeg havde. Og hvordan kom jeg herop? Lol, prøv at se på mig, ved. Jeg ved det, sig. Ej, det her det er det værste ved... Sig, koncentrer dig. Der er en oppe over dig. Ja. Der er en oppe over. Bare lad ham komme, sig, lad ham komme i stedet for skud. Ja, han kom ud. Nej! Han fik mig. Han er nede ved bilen. Der var fandme en mere. Jeg kan ikke se noget. Skyd sgu bare. Det er okay. Ja, jeg kan ikke nå det. Min. Han havde ikke diffuse kit, eller hvad? Jeg ved ikke, men han kunne godt have nået det. LOL! Men på min skærm stod der, at det stadig diffusede, men det gjorde han ikke. Han løb. Jamen, tallene kom ind. Tallene kom stadig ind på bomben. Men han var der ikke. Min skærm Jeg kan godt lide Det selv, he had, de skrev lige, at han havde diffuse kit. Crush my love eller ja, okay. Ja, det er godt det der. Sådan der. For det lige Mm. Det er godt det der. De kiggede ham. Nej, jamen det, nej, han forlod. Nej, han leavede. Jeg tror det. Han leavede. Jeg tror det var fordi ham der Newmars, han skrev. Okay. Han Stille, skrev, at stille. han ikke var bedre. Ja, shift. Der er en. Kig ham. Og skynd Bang, dig. jeg var tæt på at dø, fordi du blokkede. Vi har allerede taget ved jeg. kontrol. Vi har kontrol. Ja, der er Er ikke der en, der noget. kan booste mig op på er der en, der kan booste mig op på halvtaget? Bare plant. Ja, Ja, jeg skal nok. 10. Hey, jeg var også med op, Jeg skal med op. Sådan der op. Også, mouse, bok. Gå ud. Du skal helt ud på kanten, ved. Fuck, jeg var tæt på at få den sidste. Han er mindst Kald. 3 HP. Midt. Jeg sig. Nej, hvor er jeg skrald. Jeg prøver at se, om jeg kan 63 stikket. Nå. Hvis jeg havde ramt dig i hovedet og fået dig, så havde det været sjovt. Jeg skal nok prøve at lade være med at gå efter sig, så bliver du nok bare smidt ud. Eller, altså, du skal stå ved miner. Ja, og så er det bare, der kommer en der 10 B, dreng, B. senere. Yes, jeg er ikke bandet mere. Frederik, kan du huske LOL, hvad laver du, Bang? What the fuck, Bang? Hvem sagde ja? Fuck dig, sig din son. Jeg vidste bare, det var dig. Jeg sagde nej. Au, prøv at se nu, jeg har mega low nu. Der er en der lige. Det var en bot. Ved du, var en bot? Jeg var med til at kille ham, fordi han er Nej, bang, det var en bot, og du rushede ham bare totalt og brugte alle dine skud på en P90. Ja. Hvordan man træber en bot version 1. Den her video. Og der er en, der gemmer sig bagved. Au. Jeg skulle... Åh, satan. Så er han skød mig med Jeg Glock. skulle lige til at knife ham. Yay, Jeg har nej. sindssygt. Den Jeg- sidste, sig nej. Hey, jeg laver lige bomben til barbecue. Boom.
Nice, drenge. Nice, drenge. Jeg har dræbt en bot. Jeg fik lige se auto. Jeg er stolt over, at jeg har dræbt en bot. Prøv at kigge, hvad han skriver. Et bang for præsident, han dræbte en bot. Han dræbte en robot, og han har reddet verden for at blive overtaget af robotter. Ja, jeg ved det godt. Jeg er mega vild. Legendariske barn dræbte en bot. Han reddede verden. Men Jeg så er der dræbte også de en. der gange, hvor botter bare bliver mega sindssygt gode og dræb for ace. Det er så sjovt at se på. Jeg har den. Undskyld. Godt lige, vi snakker bare overhovedet ikke sammen. Nope. Han skrev fucking børn. Ja, vi er meget... Jeg vil vente... Jeg lader være med at afsløre vores alder. Der er en sådan... Hvem blander? Jeg hører... Min mormor siger, at jeg ikke må afsløre min alder. Altså bare gas. Blind. Jeg holder her, jeg holder her. Gør du det? Han kommer. Han er der. Nej, lad være. Lad være. Det er godt bank, det er godt. Det er godt, han skal Jeg skulle lige tage mig for ham. Sig det, tag nu seriøst. Ja. Hvad var det? Ham. Det var Jeg var lige ved at dø. Hvem vil have en AWP? Jeg kan købe 2 Måske mig. AWP'er. Okay, jeg dropper der. Hallo, jeg er her. Gå af. Så køber jeg også lige en til mig selv. Ja, det er også easy win. Hvad laver du bare? Det er nemt win, okay? Hvor mange AWP'er har vi? Vi har 1, 2, 3. Alle andre, de 2 andre M4, de skal blive lukket uden for klubben. Den eksklusive AWP-klub. LOL! Et skud, 2 kill. Det der var heldigt. De Nej, linede op, de stod i træk. de linede op for dig. Det var botten. Hvor er mit hold henne? Kom nu af. Hvem er det, der smider bomben hele tiden? Tag den fucking bombe. Okay. Jeg tænker også, at man smider på dem. Ej, han skulle totalt meget være mit kill. Nej, Oh. åbenbart ikke. Blandt musik. Nej, der kommer 2! Jeg planter på en anden side, bare hold ham væk. Nice. Du skal bare skynde dig og sige, lad være med at løbe med bomben, fordi han er der et eller andet sted. Sådan der. Nice. Godt det der. Ja, jeg Okay, lige forresten, det var mig, der smed bomben den her gang. Jamen, det er bare sådan lidt mærkeligt, når Ja, når man vi rusher det hele, og så taber vi bare. Nu Okay, rusher jeg er ligeglad, dreng. Og vi skal bare tage det seriøst, i stedet for bare at gå efter knife kill. Kun når man kan knife. Jamen, jeg havde fået det her knife kill. Jeg skulle lige til at slå ham. Men det var bare fordi jeg var god, så fik jeg ham lige. Ja, killstil. Bange professionelle killstealer. Jeg blev lige skudt igennem smoken. Ja, jeg holder mig væk. Oh shit, help. Ja, jeg har. Der var bare ingen. Jeg vidste ikke, man kunne hoppe herop. Jeg har bare brug for Ej, hjælp. det er så sjovt ud. Kom op. Han er gået derind. Bang, Jeg har du skal godt syv se det. Det er sådan lidt et Nej, elevator. nej, åh, godt. Jeg fik noget skub. Kom hjælp, dreng. Gul. Gul til venstre. Hjælp, dreng. Hjælp. 20 på bomben. Lol. Nej! Kom nu, hjælp. Altså. Hvad laver du? Hvorfor går I B, og vi andre går A? Jamen fordi der var helt tomt. Bomben. Jeg kan ikke gøre det med 4 med MP. Det er ikke engang til. Sig mig, prøv bare. Hvor Nu ved alle, hvor jeg er. Nu skal jeg bare rykke. Jeg går bomben. Jeg kan ikke nå at få bomben og plante. Jo, du kan. Jo, du kan. Det tror jeg Ja, 3. ja, det kan jeg godt, men det er bare, hvis jeg skal også få dem. Bare kom. Jeg har på det 5-1 til, hvor jeg er vendt. Men der er blandt noget blandt dem. Hvor bomben? Ikke løb nej, fordi jeg døde lige der i den sted. Bare plant hurtigt. Tryk de er der. Han går efter knife. What the? Nej, han ramte i benet. Kom igen.
Nej, hvor er du heldig, jeg ramte benet. Hvorfor tog du ikke... Jeg kunne ikke nå at få det frem. Jo, du kunne det godt. Da han hoppede op. Det kunne du godt, men okay. Ja, det var måske lidt dumt, var. Ej, det er lige meget, vi vinder stadig. Jamen, det koster os bare lige en runde. Hvad sagde Det kan være tættere på ja, vinden. Frederik, mange ting i livet er dyrt. Ja. Især Det er også dyrt. Skal jeg skyde dig i hovedet, ej? Game efter, drengen. Er I med? Hey, er der nogen, der gider booste mig? Nice. Hvad tager vi der? Catch it. Ja, det er Jørgen. Lad os skyde der. Lad være med at skyde dem. Nej, Ja, det jeg var skulle bare- skyde I hørte det godt? Der bliver måske uploadet en catch-video efter det her. Måske, det gør det. Ja, måske. Det kommer an på, om jeg lige ikke er for doven til at optage. Eller jeg kan også bare optage, hvis I... Box, ja, bagved. Har du tænkt på det, Sig? Jeg Har du også kigger programmet til til at spawn, jeg optage? kigger der spawn. Ja, Er ja. der lidt? Nej, jeg skulle lige tage lidt. Der er en, der er spawn. Hvem plant? Mars plant. Frederik, Der er kan en, du der huske står det der? på, der spawn. Han Vent. står bare og cirkler. Prøv at se her. Ej. Jeg kaster. Kan jeg få Okay, et jeg lader flash? som om bomben ligger Nej, her. Bullevann siger, jeg vil lige... Nej, jeg skulle lige til at smoke ham i hovedet, til jeg fik ham med smoke. Ja, jeg ved ikke, hvor meget den skadede, så jeg... Den skadede 99. I hovedet. Hvad for en? Nej, ikke på smoke. I hovedet, Nej, der den skadede skadede 1 HP. Nå, så 1. Ja, det gør den. Jeg vil bare prøve at se, om jeg kan få ham ned på 1 HP, og så flashbang-kæde ham. Det er det sværeste at få i flashbang-kæde. Det skader. Ej, har du set Hvorfor- den der bil, sig- hvor han Sidst så skulle der bare have købt flere ting, og så gjort det flere gange. Med flere våben. Jamen, jeg ved ikke, hvor meget de skadede. Det var derfor, jeg var bange for, at jeg dræbte ham. Og hvis jeg havde kun én flashbang, det var derfor. Der er ikke nogen her. Lol. Jeg tror ikke, det er nogen B. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Held for knife ham. Nej. Sig, prøv at skade ham lidt ned, så prøver jeg at flashbang ham. Ellers så vil jeg nade ham bagefter. Men Eller Skade så- ham lidt ned, nej. skade ham lidt ned. nej, det så dræbte skyder ham. ham. Jeg skulle have skudt Okay. ham i benet. Okay, skyd ham 2 gange i maven, og så 1 gang i foden. Ja, men Tech 9 næste runde. Ja. Det eneste, de prøver på at knife, dreng. Mars plant. Jeg laver lige Jamen, vi prøver at få et flashbang-kæde, ligesom. Ja, vi prøver at få et flashbang kill. Jeg er sikker på, at der ikke er nogen, der er ninja. Det er der ikke. Jeg blev knifet, uden jeg så ham. Han er midt, han knifede mig. Det der skulle lige at se. Prøv lige vent. Jeg prøver at se, om jeg kan måle til for ham. Sovskæde for the win. Sovskæde for the win. Sovskæde for the win. Nej, bank, skyd ham nu bare, bank. Skyd ham. Nej, lad være med at skyde ham. Knife ham. Skyd ham. Det er så Godt det der. Sådan, drenge! Vi vinder det her game. Vi vinder det her game. Okay, Men- kom så. Vi Ej, bliver... jeg har lagt mærke til, at han hedder Kondom B. Vi vil også se der spawn fra Der T-siden. er Ginator. Hvem gør det? Ham der er Tiginator. Nå. Køb en flashbang, køb en flashbang. Nej, ved jeg køber 2. Ved vi rusher banana. Rush Jeg er banana. ninja, og jeg det der er spawn. ninja, jeg er ninja B. Rush jeg er Jeg købte banana. smoke, jeg købte Jeg er smoke. ninja A, jeg er Jeg ninja købte A. smoke. Okay, jeg købte 2 flashbangs. Jeg er ninja A. Jeg smokede bare, jeg håber det virker. Au for helvede. Ved jeg kaster en flashbang Flashbang, efter. Er der nogen der? Nej, det er det samme her. Det går også knife. Jeg er Kom, ninja. Nej, jeg fik ham ikke. Nej! Lad mig få det. Nej, min Gul. gul. Gud, lad være. Bang, lad være seriøst. Lad mig ikke få ham, mig ikke få ham. Bang, lad være med at dræbe ham. Og jeg prøver flashbang. Bang, din nar. Skyd ham, sig. Skyd ham. Nej! Skyd ham, sig. Af for satan. Bang, man er bare ikke flabet over for sine venner. Så kommer... Ja. Og hvem siger overhovedet, vi vinder? Din mor. Ej, kom, sig. Skal vi gå ned nu, sig? Ja. Og det andet hold. Rush igen. Du holder dig væk, eller du skyder dig igen og tager en autosniper, okay? Jeg går nok bag. skade ham ned. Jeg skal nok skade ham ned ved. Jeg tror, det skader lige præcis omkring 99, hvis man får 2 skud i maven med en UFPS, og så 1 skud i foden. Lad være med at skade ham Mig, til. gå til. Alle tager ham bare. Nej, lad mig få ham. Lad os Han er få. slap af. Nej! Ej, jeg bliver skudt for helvede. Og mere end Ikke godt så en knife.
skal jo spørge om vi kicker ham. Vi kicker ham sgu da. Lad være, han er den bedste. Han er topfragger, vi har ikke brug for ham. Bagfra. Lad os bare min næste gang. At jeg ikke fik hvad hedder det, assist på den der. Jeg skød ham ikke mange gange. Op, diffuse. Bang, det er et svin. Høj, der fisk get. Ej, det gas. Det hedder bare... Men ved vi kan også bare rush i midt. Har du tænkt, er det ikke hurtigere? Det var det, jeg gjorde. Okay, han skyder altså meget efter. Han siger only knife. Okay. Så er det Only life. Hallo, dreng, altid køb et våben. Kun kniv. Nej, jeg har et våben klar, fordi at, vi ved aldrig med dem. Jeg ser Okay, take spawn. Jeg ser kun kniv. Kom. Nej, vi går midt. Vi skal midt. Nå, midt. Jeg tror faktisk ikke gå først. Jamen, de har en bot, der kan bare skyde os. Jeg skal sige midt. Ved vi gør lige... Nej, bang. Vent, vi gør lige... Vi eksperimenterer lige med ham der her. Lad være med at dræbe ham, seriøst. Jeg skyder ham i foden. Nej, bang, dit svin. Vi dræber ham. Vi kigger ham. Kig ham, ja. Kig ham. Sig ja. Nej, fuck, han er irriterende ham der. Sig ja, please. Sig ja. Ja, please. Hvem er der mangler? Hvorfor skal vi kick ham? Hvorfor, ja? Fordi han ødelægger det hele, og han har også prøvet at kigge mig, det svin. Jeg svarede ja til at kigge ham først. Han er bag mig. Åh, slå mig. Jeg ved ikke, om jeg gider at kick ham. Okay, jeg skal... Nej, så fik han mig. Hvis I ikke gider... Han er døgn. Der, han er Vi low. skal nok lade være med at kigge dig. Hvis du lader være med at ødelægge det hele, okay? Okay. Jeg skal nok lade være. Det her handler om, du ikke de-ranker, okay? Han kommer nu, han har. Jeg snakker om terroristen. Han kommer, man kan høre. Nej, slet ikke. Se, jeg havde ret. Terroristen fik mig. Nej, ikke fik mig. Fik ham. Jeg vidste, han havde det, okay? Ved I bare købe en masse granater. Køb decoy, smoke og 2 flashbangs. Okay, nu er der højt ned. Jeg overlever. Ved kommer du? Nå, okay, vi Ja, går bag. midt. Bang. Jeg går B. Hvad? Ja, vær med at ødelægge det den her gang, fordi... Så ved vi, hvor Vi du skal bare før bor. dem. Vi skal før dem. Jeg er blind af flashbang. Der er 4 granater. Nej, han fik mig! Jeg kan... Nej. Vi går ind og gør det. Ja. Der er 2 middel. Bare 2 skud i maden, ved. Du har en kraftigere gun end den normale. Ej, fuck. Der stod 5 ikke FK med. Nej. Ace! Var det ikke Ej, jeg fik Ace. What the fuck, Ace? Var det en 5-7 Ace? Var det? Ja. Easy 5-7 Ace. Der er vist en, der er glad. Ved vi går banana? Ved vi går banana, fordi vi venter på at smidt. Nej, Ved jeg det er kommer sidste runde. der. Det er sidste runde. De stemmer ham at sprint. Ej, kom nu. Bliz siger han stadig FK. Ja, han ikke kan skyde mig. Ved jeg har en Desert Eagle, så jeg skyder ham bare en gang i maven og så en gang i foden. Bang, dit svin, du gik ind for. Nej, bang, hvor er du ring, mand. De er alle sammen dernede. Kom bagfra. Maus, nej, til venstre. Nu efter, hvad jeg siger. Easy one tap, bang. Nej, det var ikke tæt. Jo, det var. Nej. En på broen. Der er dernede. Jeg ved ikke, hvor de er. Det er lang. Han skrev lige sige, hvor alt midt. Der er mere. Den sidste er også der. Han er på broen. Hvis bare han ikke kommer under den her ting nu, ja. Se, tror jeg. Nej. Godt det der. Nice. Easy win. GG. Men så er det game efter. Jeg tror hele tiden rank op, fordi det tager lang tid. Ja. Ej! 3 cases. Hvad skal der ske? 3 cases.
Hvorfor får jeg aldrig en krummetræ?